Og velkommen til den her lortevideo. Okay. Ja, der er fandme sket møgen. Jeg har fået 2 hissige maskiner. Jeg byttede en stalker med den her. Hold her. Med noget. Den her er jo sådan en soundbox. Den her kører nok også nogenlunde det samme som den her. Men i dag så skal vi få den her sådan halvklar. Jeg skal have fået det her på, fordi igen, jeg kan i det stykke der, og så få nogle lovlige dele med, og en bremse foran. Og så tager jeg kaliberen derfra og putter herover, fordi jeg gerne vil være færdig med den her først, og så sælge den, og så kan jeg lave den her. Så det tænker jeg egentlig bare, jeg gør. Så jeg vil få den her lortbold af, og så jeg kan komme til det her. Eller jeg kan godt komme til det nu, men jeg vil gerne have bolden ud, fordi der skal fandme stadig sådan en ny en. Og så tænker jeg også, at jeg vil male de her forgafler her, så det løber jeg så ikke i denne video, men jeg prøver så godt jeg kan. Nej, der er no way. No way, de gjorde det der. Simpelthen den værste bold, jeg nogensinde har kæmpet med. Jeg kan også se, det ser sådan ud. Men det skal se sådan ud. Ej, det kan man nemt ret. Knækker lidt, nej, det gør den ikke. Nå, den har simpelthen fucking væltet og runde. Men jeg tager sådan en 6-stjerne, og så har man lige ind på den, så har den fået gevind. Ja. Nu er jeg altså hentet det her fucking lort. Ja. Efter det klip, så var der nogle 2 møgunger, jeg ved ikke om det er 2 eller 1, der valgte at fucking tage min scooter og gå rundt og køre på den. Men en af mine venner fandt et Facebook-opslag, som nogen havde postet op, hvor de kunne se, at den var stjålet ud, og den liggede over ved en vej et eller andet sted, og så var jeg over hente den. Den er faktisk i god stand. De har ikke ødelagt eller stjålet, eller jeg måske stjålet, men de har ikke ødelagt eller stjålet noget på scooteren, heldigvis. Men de har så taget min baglygt og forlygt. Nu er jeg fandme tilbage. Ja, det der er sket, ja. Det er at den her. Den valgte. Der er nogen, der lige valgte at synes, de skulle tage den. Nu kan man bare høre den her af. Jeg fucking sådan, at vi skal fikse det her. Oh my god. Og så, ja, så har de puttet ren benzin i. Så heldigvis så lå det ikke fucking sat sig. Eller hvad? Så det er det mindste med. Så vi skal have al benzin ud. Putte over i højtaler, og så skal vi putte noget blandt benzin, putte karburatoren af, hælde al benzin ud den. Og så tage topstykker af, vi skal have alting af, tage topstykker af. Og så skal vi hælde noget totræksolie ned i, så det kører glat igen. Alle delene er her. Men ellers, for at gå en god dag uden en dårlig dag, så skal vi have malet kiksterskjold. Til begge hotten herovre, tænker jeg. Og så vil jeg have vasket de her dæk her. Og så måske få malet fælde. Fordi de her dæk herovre, de er sgu lidt mærkeligt, de er sgu lidt smager. Så jeg tænker bare, at jeg bytter bare lige over. Fordi de dæk her, de har det meget bedre. Nu er vi værktøjet. Nu skal vi finde det rigtige til sætte af. Tænker også, det er en 10 mm, jeg skal nå det. Der er jo det. Jeg tænker også, jeg lige tager variatoren af og se, hvad fanden det er, der fik. Så har jeg fået det. Det ser egentlig fint ud. Jeg forstår bare ikke. Det er sådan en unormal kompression der, og jeg ved ikke om cylinder der har det for godt. Så har jeg taget begge udstødninger af hotten her, de begge hold her. Nu vil jeg egentlig bare vaske den. Så ja. Altså det her,
Det er unormalt. Fucking, det er skidt, mand. Prøv at kigge der. Prøv at se solen her. Ej. Så har man lige sådan en bier, så man lige kan skylle ned i kroppen med. Men ellers så fik jeg malet det, og så fik jeg ikke lige malet det her. Det blev den anden dag. Men jeg tænker, at det kommer i morgen igen, fordi det er weekend. Og så vil jeg male det. Men jeg tænker lige at gøre det ordentligt, fordi det er på den grønne der. Det der. Og jeg ved godt, nu er jeg godt. Så har jeg bare sagt, fuck, det er bare sådan en malegring, ikke? Men altså, det er det mindste på sådan en halvdring. Det her, det er bare... Ej. Så har vi fandme begge skuldrene. Grunden til den hænger så meget, det er fordi, at ophængen er så løs, den ikke kan holde det op. Men begge hjul er af. Så det er egentlig bare at skifte dem her til den sorte stel, og så de her dæk. De skal males. Så og nu er lige sådan en halv lidt overfladen af dem her. Og så har man benzinhånds, og så fjerner alt fedt, og så kan jeg bare male. Det bliver ikke så for meget. Og så lader det toilettet tage den her lag. Allermest, så er det at løsne bagrums. Hvad er en løsning? Overhovedet ikke en optimale løsning. Men der er en medgang til bagrums kablet. Jeg har bare tænkt mig at tage det af. Så har man halvrenseblok. Det er meget bedre, end man lige tror, hvad det er. Fordi jeg bruger kun en tandbørste. Jeg ved godt, det er måske sådan meget lidt. Sådan, man kunne nok have gjort meget mere. Men det magter jeg virkelig ikke. Sådan vil jeg bare slibe det her med sandpapir. For jeg magter ikke at bruge den her vinkelkliver der. Eller nej. Sådan, ja. Jeg tror måske ikke, det er en god idé med de her fælder her, fordi man kan selvfølgelig ikke lige komme til der. Så har jeg 5 på slibt. Og har gjort maler. Så skal jeg ruste den her lorte ting. Og den der kommer jeg lige kan med det der. Åh, der. Det kan godt være, at jeg går hen og bruger den så groft sandpapir. Ja. Så for satan, har du fået det første lag. Kraft det hele. Og så skal jeg bare have noget til at putte under. Jeg skal helst ikke røre ved. Så må det ligge. Så. Det er også klar til den første lag her. Oh my god, jeg baler med. Den der igen nu. Det er bare at gøre det nu. En senere. Hvis jeg tager det ikke så lang tid med en. Og jeg vil gerne være færdig med det her projekt nu. Agtigt, så for satan da. Så er der kommet hjul på. Jeg ved ikke, hvad det er med det her artikler. Men det har altid været. Det foregår for her. Men det er ikke... Den skulle ikke lige helt lige. Men den er lige. Det fik ingen. Det er sådan... Den her, der fanger sol. Rige. Så er der kiks også, der her. Derhjemme. Så er der kommet del hjem. Køb så noget for spileren. Køb 2 klistermærker. De var faktisk for store. Men så købte de små. Ja, det er lige meget. Og så for den her med, det skal jeg bruge. Og så købte jeg den her. For så tror jeg kunne dække om bagpå. Det kan ikke der om bagpå. Det er også fordi
Så har jeg købt den her skjold foran til den runde. Fordi jeg tænkte, hvis det bliver blevet helt rundt, så er det nok ikke blevet særlig pænt, så jeg købte det her og så først så har jeg købt noget på frugtigt.dk. Frugtigt.dk, det er en af de bedste steder, jeg næsten synes jeg. Det er billigt, og det er jo ikke sponsoreret, men kønske. Så har jeg købt en bagbrumssæt, fjedersæt, forbrumskabel, styreskjold uden malet. Det her det er jo, ja, det var billigt. Jeg skal bare selv male det, jeg skal bare slippe det ned og så male det. Men der stod dog så umalet, så jeg ved faktisk ikke, om jeg bare skal male oven på det der. Men ja, så købte jeg en kilderem til hånden til en antenne. 200 kroner, det var billigt. Så jeg tænker, jeg smider faktisk på den hvide, og så den anden hvide, eller på den hvide der, så tænker jeg, at kilderemmen over på den sorte. Så den sorte bliver sådan lidt en vigtig del. Så har jeg købt en forbunds. Det var faktisk meningen, at jeg skulle bare have taget kaliberen for den sorte, men ja, så sælger jeg den sorte uden forbunds. Det er ikke for godt, så tænker jeg bare, at jeg køber en ny en til den sorte. Ser helt fresh ud. Det kan godt være, at de har malet den, det ved jeg sgu ikke. Jeg er i tvivl om, de sælger sådan rigtige eller nye dele af den der hele produkt. Men det ser godt ud. Jeg tænker bare, jeg vil smække det på en eller anden dag. Men jeg tror, at jeg har lavet en rigtig lang video. Så jeg tænker, at jeg tager videoen af her, eller jeg stopper den her, og så ses vi i næste video, når man tager de her dele og får den sorte op at køre. Eller, jeg fik faktisk en sorte op at køre her i går. Men den giver sådan selv gas, så det er sgu ikke så godt. Tusind tak for at I så med. Ses næste video.